Hvad skal jeg tage på? Hvad skal jeg sige? Er spørgsmål, der skal besvares, inden man går til en jobsamtale. Men hvilken betydning har det egentlig? Det værste, man kan gøre, det vil jeg sige, det er at møde op usoigneret, og så med sådan en stor tyggegummi, man bare hedder og knæsker på. Lorena Del Carmen Henriksen er 35 år. I dag skal hun til jobsamtale på vikarbureauet Randstad, efter at have været uden arbejde i 1,5 måned. Hun er ikke nervøs for selve samtalen, men spændt på, hvordan de reagerer på hendes nyhed. Jeg er jo gravid, og jeg er jo i 4. måned snart, så det betyder, at jeg vil ikke kunne tage et fuldtidsjob endnu. Men selvom Lorena er gravid, ønsker hun stadig at få job og blive aktiv igen. Jeg er begyndt at kede mig lidt, og jeg vil gerne ud. Altså det vil jeg gerne. Jeg vil gerne ud og møde nogle nye mennesker og også have noget at lave. Altså det er ikke sådan, at jeg er spændt, nervøs spændt. Nej, det er sådan en glæde nærmest. Randstad lægger stor vægt på, at de jobsøgende er velforberedte. Og forberede sig på det, jamen det er jo selvfølgelig, hvad er det for nogle ting, der bliver spurgt ind til, ikke også? Lige være afklaret med, hvad er ens stærke, hvad er ens svage sider, ikke også? Hvorfor vil man egentlig det her? Altså jeg er god til at lytte, altså jeg er god til at tale med folk. Efter samtalen har Lorena fået øjnene op for en karriere som vikar. Jeg synes egentlig, det er en rigtig god mulighed nu, at jeg kan gå ind og varetage et vikarjob, og måske også flere i den her korte tid, jeg har, inden at jeg forhåbentlig skal føde. Lorena er blevet skrevet op i Randstads emnebank. Når det rigtige job melder sig, vil hun blive kontaktet.